Kapitel 32. Engle taler ved Helligåndens kraft. Mennesker må bede og selv få kundskab fra Helligånden omkring 559-545 før Kristus. Og se nu, mine elskede brødre. Jeg formoder, at I grunder en del i hjertet over det, som I skal gøre, efter de er trådt ind på denne vej. Men se, hvorfor grunder I over dette i hjertet? Husker I ikke, at jeg sagde til jer, at I, efter at have modtaget Helligånden, kunne tale med engles tunge? Og se, hvorledes kunne I tale med engles tunge, hvis ikke det var ved Helligånden? Engle taler ved Helligåndens kraft. Derfor taler de Kristi ord. Derfor sagde jeg til jer, tag for jer af Kristi ord, for se, Kristi ord vil fortælle jer alt det, som I skal gøre. For hvis I, efter jeg har talt disse ord, ikke kan forstå dem, så er det, fordi I ikke beder, ej heller banker på. Derfor føres I ikke ind i lyset, men må fortabes i mørket. For se, jeg siger jer igen, at hvis I vil træde ind på vejen og modtage Helligånden, vil den vise jer alt det, som I skal gøre. Se, dette er Kristi lære. Og der vil ikke blive givet nogen yderligere lære, før end efter at han har givet sig til kende for jer i kødet. Og det, som han vil sige til jer, når han giver sig til kende for jer i kødet, skal I bestræbe jer på at gøre. Og nu kan jeg, Nefi, ikke sige mere. Ånden standser mit mæle, og jeg er overladt til at sørge på grund af menneskers vantro og ugudlighed og uvidenhed og stivnakkethed, for de vil ikke søge efter kundskab eller forstå stor kundskab, når den bliver givet dem i tydelighed. Ja, så tydeligt som et ord kan være. Og se, mine elskede brødre, jeg fornemmer, at I stadig grunder i hjertet, og det bedrøver mig, at jeg må tale angående dette. For hvis I ville lytte til den ånd, der lærer mennesket at bede, der vil I vide, at I skal bede. For den onde ånd lærer ikke et menneske at bede, men lærer det, at det ikke skal bede. Men se, jeg siger jer, at I altid skal bede, og ikke miste modet. At I ikke må udføre noget for Herren, uden at I først beder til faderen i Kristi navn om, at han vil hellige din gerning for dig, så din gerning må blive til din sjæls velfærd.